fra Sverige. Evelina Tovik og Juliana. Ej, skal I også springe derovre? Og Bernd Steingaard Andersen må gerne komme på banen. Nej, fuck. Hvad er det, jeg misforstod? Ja, hvad er det? Nej, jeg fatter ingenting. 1 million kroner. Hvad så skal du først her? Skal du? Jeg kan ikke se, om det derovre, det lykkes. Evelina fejlfrit over 5'er. Ja, Søren vil spille på en så det må han jo. Og Åse 6'er. Det er bare internt spil, sådan med en fjols. Hvem har spillet med hvem? Og Vandgrav placerede fejlfrit. Bernd har selv spillet med Christian, og jeg har spillet med Rønne. Og Åse 8'er. Så henter han bare ud. Nu er det ikke. Så bliver også deprimerende for Frans, når man kan det. Ja. Måske bare ikke sådan spiller til det. Ej, den er for vred. Det var gået af led, og sådan den sat på, så er der et ledbånd, der er rykket over. Og det er så også træls. Det er Simon, der ikke ved. Wow, bare falder mærke til, hvordan det er. I hvert fald et punkt. Og Evelina fejlfri pind over 12'eren. Nej, han har jo fået listen op her, så han kunne få luft. Han kunne trække vejret, men kom ikke trække vejret. Så skulle han ikke søge, så savn stod på mig. Wow. Fejl, så er det her. Ja, det skulle da. Ja, okay. Øj, den er god. Aflanden skulle altså bare ud. Nej, ja, det skal han jo have. Okay. Og det havde jeg så ikke tur. Ikke den. De andre er sådan, okay, vi tager 7. Nu får den Så han skulle en. Ej, hvor fint. Og så lige sådan en mur op og bakke til sidst. Ja, den er ret lille, hvis jeg tænker. Fuck, der er sagt.